Jesper Ikke, videre i pokalturneringen efter, I har slået Viborg første gang i kvartfinalen. Det må være en fantastisk fornemmelse. Jamen det er det også, også fordi det er første gang i klubbens historie, og det er jo altid lidt specielt. Samtidig så er det også vigtigt for holdet at få en sejr igen. Dem har vi ikke fået så mange her efterår, så det varmer. Første kamp på hjemmebane efter din lange skadespause, det må da være dejligt at løbe ind på Montjasa Park igen. Ja, det er jo en fornøjelse. Altså, det har man jo kæmpet med i tre kvart år nu, så det er jo helt fantastisk. Vi er flere, der har fulgt dig igennem mange år her i FC Fredericia. Hvorfor skal du ikke sparke det ene af strafsparkene i strafsparkskonkurrencen? Det er fordi, jeg vidste, der var nogen, der var bedre til det, end jeg var. Derfor. Hvad siger du til næste modstander? Hvad vil du helst have? Skal det være FC København, eller skal vi håbe på, at Næsby slår Silkeborg, så Næsby, dem kan vi tage i næste runde? Hvis man sådan skal se på vores mulighed frem i turneringen, så vil man selvfølgelig helst have en af de hold, hvor vi endda kan være favoritter. Men omvendt, så vil det heller ikke være sådan, at hvis vi trækker det de bedre hold, så må det gerne være FC København.